I den her video vil jeg gennemgå installation af Unified PC Runtime samt grundopsætningen. Unified PC Runtime bruges også til simulation af Unified og Unified Comfort og Basic paneler. Inden vi går i gang med installationen, så skal du sikre dig, at dit PC har den navn, du gerne vil have, den skal have. Højreklik på startmenuen, vælg system, og i Windows 11 trykker du på Rename this PC, hvis den skal have et andet navn. Navnet er det, den har her. Vær opmærksom på, at navnet ikke må være længere end 15 karakterer lang. Vi skal også have enabled Internet Information Services, inden vi installerer. Du gør dette ved at gå ned i søg og søge på Turn Windows Features On or Off. Herinde gør vi lige listen stor. Og så under Internet Information Services, der skal du sikre dig, at konsollen er enabled. Og så skal følgende flueben være sat i de resterende punkter. Jeg lader lige denne stå et øjeblik, og du kan eventuelt pause videoen for at sikre dig, at dine står magen til. Når de er sat korrekt, så trykker du OK. Så kører du ISO-filen, som du hentede fra vores hjemmeside eller fra dit online software delivery. Hvis du ikke ved, hvor du finder den henne, så har jeg en anden video, der viser dig, hvor den hentes. Den vil blive åbnet og mounted som en virtuel DVD, og herefter kan du starte den ved at vælge start. Nogle gange kan man risikere, at den gerne vil have, at man genstarter PC'en, før den kan lave installationen. Når du er tilbage i Windows, så vil den melde fejl på, at DVD'en ikke længere er mounted. Gå ind i din download-mappe, hvor du har ISO-filen, og åbn den igen. Nu kan du trykke Retry, og så skulle installationen engang gå i gang. På den første side vælger du, hvad sprog der skal installeres. Herefter kan du vælge, hvad der skal installeres. Så vil Unified Configuration poppe op. Her på den første side skal du have lavet et nyt certifikat. Hvis du vil bruge IP-adressen til at tilgå runtime, så skal du sætte flueben her og vælge den gyldige IP-adresse, hvis du har flere netkort. Tryk Next. Så skal du vælge, hvordan User Management skal håndteres. Hvis du skal køre UMC op imod Windows AD-miljø, så skal du rykke den herned og angive UMC-serveren. Hvis brugerne skal oprettes inde i tierportalen, så sætter du bolden i den her. Så skal du angive, hvor at den skal arkivere data. Jeg lader den blot være, men har du et D-drev, så kan du måske lægge noget på den. Hvis du skal bruge reporting, så kan du angive det her. Enten Microsoft eller LibreOffice. Jeg skal ikke bruge det, så jeg vælger den ikke til. Så skal du vælge, hvorhen den skal placere projekterne, når de afvikles. Jeg lader den blot blive her, og så slår jeg Secure Download fra, fordi jeg skal bruge den her til simulation på min tier-PC, og så har jeg ikke brug for Secure Download. Så kan vi godkende betingelserne og trykke Next. Godkend, at den vil ændre i Permissions, og til sidst tryk Install. Under installationen vil den spørge, om du vil overføre licensen. Hvis du ikke har licensen ligesom mig, så vælger du blot Skip. Ellers så kan du sætte USB-pinden med licensen i computeren og trykke Retry, og så vil den installere licensen for dig. Når installationen er færdig, skal du genstarte computeren. Unified PC Runtime administreres af to programmer. Det ene er WinCC Unified Configuration. Dette vil åbne den samme wizard, som vi gennemførte under installationen. Dette kan være nødvendigt, hvis du på et senere tidspunkt skal lave et nyt certifikat, eller hvis du har ændret IP-adressen for eksempel. Det andet program er Semantic Runtime Manageren. Herindefra kan du se, hvilket projekt der er kørende. Du kan enable autostart af projektet, og under tandhjulet har man mulighed for at lave forskellige indstillinger. Hvis du for eksempel ønsker at lave Secure Transfer, så er det her passwordet angives. Hvis du ønsker, at den automatisk skal tilpasse applikationen til skærmstørrelsen, så kan du sætte flueben her. Hvis du ønsker, at den automatisk skal logge brugeren ind,
så kan man med fordel sætte flueben her. Hvis du ikke angiver et brugernavn og password, så vil den logge dig ind som anonym, og ellers kan du angive brugernavn og password. En anden god ting at enable, hvis det er til simulation, du skal bruge den, det er script debugger og schedule debugger, fordi så har du mulighed for at diagnostisere dine scripts.